Nu er vi officielt kommet, for de fleste af os, bragende ind i det nye år. Der er kun gået 5 dage, men det føles allerede som en måned, eller er det bare mig? I hvert fald flytter vi nu med vores nytårsforsætter. Vi er ude på at opdage hinanden og meningen med livet igen. We have officially come, most of us, booming into the new year. It's only been 5 days, but it feels like a month already. I don't know if it's just me, but it seems like it's always been 2023. In any case, we are now flirting with our New Year resolutions and trying to discover each other and the meaning with life once again. Vi skal snart helst lade være med at kigge for meget tilbage. Det er i nuet, hvor der virkelig kan ske noget. Faktisk er det kun i nuet, tingene sker. We ought to stop looking too much to the past. It's in the now where things happen. Actually, it's only in the now where things happen. Dog tillader vi os forhåbentlig for aller sidste gang at vende blikket tilbage. Og det bliver tilbage mod nytårsaften. Lad os høre, hvad det egentlig var, der skete lørdag den 31. december 2022 hos Brock. Haps, haps, haps. Nu skal vi have snaps. Skål! Jeg er nu ved siden af Syrien i København. Det er helt vildt. Det er ikke midnat endnu, men danskere elsker deres fyrværkeri. Og det er overalt. Der er meget energi i byen. Overalt. Der er sådan en fantastisk stemning i byen, sådan en fantastisk energi i byen. Alle fester, eller drikker, eller krammer hinanden, eller synger. Det har jeg aldrig oplevet før. Det er så sjovt. Det er vildt. Og jeg elsker oplevelsen. Og jeg ønsker jer en rigtig godt nytår. Jeg glæder mig til 2023. Ja. Sådan der. Jeg kan godt lide dine reaktioner, Brad. Du var sådan lidt, wow, hvad sker der? Som I hørte, blev det en nogenlunde hektisk, men euforisk aften i København på nytårsaften. As you heard, it was a somewhat hectic but euphoric evening in Copenhagen, New Year's Eve. Og i dag skal vi snakke en lille smule om, hvordan vi kom ind i 2023, samt hvordan det går indtil nu. Som I sikkert ved, hedder jeg Liam. Jeg er jeres personlige sprogguide, og den person, som skal guide jer, mens I går rundt og opdager de danske sprog. I dag skal Brooke være co-vært, og vi giver en hjertelig velkomst til vores genbesøgende ven, Brett. Hej min ven. Ja, hej min ven. Hvad så? Godt at have dig tilbage. Hej. En gang til. Det er godt at have dig tilbage på showet. Ja, jeg vil høre, hvor du var nytårsaften. Hvor i verden var du, da klokken slog 12? Og hvordan hopper du egentlig ind i det nye år? Ja, så det er lidt kedeligt. Så jeg ligger i Florida lige nu, så jeg er for vinteren. Og ja, så jeg var med min far og hans kæreste. Og sin kæreste. Og min hund. Og det var, basically, det var det. Så
Han og sin kæreste gik i seng 8:30 måske. Og jeg var op indtil 10:30, så virkelig sent om aftenen. Og så, stod jeg op 7:00, 1. januar. Så det var... yeah. Hvad tid sagde du, at du var oppe indtil hvad tid, sagde du? 10:30. 10:30? Okay, så du så ikke engang det nye år ind? Du så ikke 12? Nej, altså lige nu jeg er i Bradenton i Florida, og der er ikke så mange mennesker omkring. Men du står op frisk til det nu år? Ja, det gjorde jeg. Ja, okay, so in Florida, did you say it was winter in Florida? Yeah. Did you mention winter? Yeah. Just because it seems so hot and you're wearing a vest and it's like winter. Winter to Florida. Det er ikke det samme som fair enough. Winter. But you were with your dad and your dog and your dad's girlfriend, but they went to bed at 8:30 and you went to bed at 10:30. You said it was a little bit boring. Men hvordan har du det med det? Er det fint, eller blev du lidt skuffet, faktisk? Did you get a bit disappointed, or was it like, nah, it's cool? Det er fint. Det forventede jeg. Det var min plan, ikke? Det er lidt sjovt, fordi nu jeg flygter væk fra den danske vinter hver vinter. Så jeg kom til USA i 1 eller 2 måneder. Ja, nu er jeg bare vant til at have mit nyt års aften. Lidt kedeligt. Ja, så... Er det altid sådan, eller... Nej, siden jeg har været i Danmark. Altså, når du tager hjem, eller når du tager til Florida, er det altid sådan til nytår? Ja, indtil videre. Ja, det sidste 3 år har det været sådan. De sidste 3 år, okay. Sådan. The last 3 years, it's been kind of the same. Ja. Yeah. Du siger, at du ikke bliver skuffet, men jeg kan godt mærke på dit ansigtsudtryk, your facial expression, you're a little bit like, yeah, it was a bit of a bummer. Og jeg forstår dig, fordi det var lidt det samme hos mig. Jeg gik ikke i seng klokken halv 11, som du sagde. Men jeg var også hos svigerforældrene, og de var også sådan set en lille smule kedelige, du ved. Der var ikke nogen stor fest. Men det var fint. Det var hyggeligt. Men jeg blev lidt skuffet, så jeg ved ikke, hvordan du ikke blev skuffet, faktisk. Det forventede jeg. Det er bare du fordi, det var min plan, okay. at være kedelig for nytårsaften. Okay. Det var planen. Det var planen. Jamen det er også fint. Hvis det er planen, så er det planen. Der er ikke noget problem, der er ikke noget galt i det. Man må også gerne være kedelig på en nytårsaften. Men når jeg kommer tilbage til Danmark, så skal jeg fejre nytårsaften i februar med mine venner. Måske. Okay, fedt. Det får vi at se. Det kunne være sjovt. Ja. Du kunne gøre det sammen med Brooke, og Brooke kan give dig den danske oplevelse, nytårsaftens oplevelse, fordi Brooke, måske kunne du fortælle lidt om, hvad det er danskerne går og laver nytårsaften. What do the Danes go around doing on New Year's Eve? Jamen, det var min første nytårsaften i Danmark, så jeg har spurgt mine venner, hvad laver danskere, og det har alle sagt, at man skal først sige dronningens tale klokken 6 om eftermiddagen eller aftenen, men det er midt om aftensmad. Men, ja, det er der, hvor man spiser. Så man skal måske stå op faktisk i stuen og lytte med. Og mens man spiser aftensmad. Måske har man en skål med, ligesom Brett har nu under vores podcast. Maybe you stand eating your food while watching the Queen. Give her a toast. Og senere om aftenen, så siger de, eller siger man. Så siger man en virkelig gammel, hvid og sort tysk kortfilm. Det hedder, 90 år fødselsdagen, eller Dinner for One. Og jeg ved ikke, hvorfor det er kommet ind så dybt i den danske samfund, men
alle se filmen. Okay. Og der er en linje, og den gamle kvinde siger, same procedure as every year, James. Og ser hun det på engelsk også? Så jeg har set, det ved jeg ikke, fordi jeg har ikke set den live på tv. Jeg så den senere, bare for at se den. Jeg var ude i byen, men det var på engelsk, da jeg set den. Okay, so 6 o'clock, the Queen's speech while eating, standing up. 11 o'clock, a short movie called Dinner for One, which is on every year. And what else? Ja, så der var fyrværkeri fra middag frem. Det er faktisk unormalt, synes jeg. Jeg var lidt chokeret over, at du sagde, at de starter så tidligt. Ja, det var ikke hele tiden, men det var lys, og folk kan ikke rigtig se fyrværkeri, men det var fra middag frem. Og det begyndte at sker tættere, kan man sige. Hvad siger man? Hvad mener du? What do you mean? Så, like, rytme af fyrværkeri, stil, så det stiger. Det kom mere jævnligt. Jo tættere man kom på midnat, jo mere jævnligt de fyrværkeri blev. Ja. Okay. So fireworks started at midday. That's crazy. Ja. He was can't wait to eager. Nej, og det var min eneste skuffelse, at jeg har ikke købt nogen fyrværkeri selv. Så, men jeg så nok. Af nogen. Hey, what's that over there? Psh, you take him, you know. Hey, hvad er det? Så den. En anden ting, at den skal spise af, er kransekage, og det er nytårstradition. Det er måske marcipan og vanilje, og det ved jeg ikke, hvad ellers. Men det har lavet dem i bageriet, og jeg så dem i supermarkedet, og man spiser dem med champagne. Champagne, okay. Det er også en interessant kombination. Til morgenmad, faktisk. Næsten. Jamen, jeg kunne virkelig godt lide de lydfiler, du sendte til mig. Det var selvfølgelig på nytårsaften, du sendte dem til mig. Og jeg sendte nogle tilbage, men min var ikke så spændende. Derfor jeg tog dine med. Man var sådan lidt, jeg skal lige drikke en glas champagne nu, og lytte til The Rolling Stones. Så er det fest. Jeg var sådan lidt, der er ikke nogen fest. Det er normalt min nytårsaften. Så det var en virkelig spændende oplevelse. Ja, det er en crazy oplevelse. Der var et par ting i dine lydfiler i forhold til dansk udtale. Det var et par ord. Der var ord for eksempel fester og drikker. Drikker er noget, som jeg tit hører, der siger... Hvad siger jeg forkert? Du siger drikker. Ikke også? Du siger til drikker, i stedet for drikker. Du siger drikker. Du siger måske drikker, noget som det. Drikker. I stedet for drikker. Hvis du lytter igen, så hører du det. Okay. Og så fester, det var måske ed, hvor du siger måske fast, ligesom engelsk, English, like fast, instead of fester. En fest. Okay. Yeah, it's like a slightly more E sound rather than a sound. And the last word was aldrig. Aldrig. Jeg tror det, jeg blev bedre til det. It sounded a bit like you said, aldrig. Rather than aldrig. Aldrig. Det kunne være. Ja. Tak. Ja, det var bare det. Nå. Og hvad var den første år? Det første år, det var... hvad var det? Fester? I lydfilen? Eller? Ja, festen? Festen, ja, fester. To party. Fester. At feste. Ja. Okay, so det var bare året at feste. It often happens with the E sound, where there's a lot of words like in English where E sounds like right? Like in egg or elephant and stuff like that. Whereas in Danish, it usually sounds much more like an E. So you might say elephant or fest rather than fest. It's a very slight difference. It's very, like you won't be misunderstood. But it's just that I hear it sometimes. Men Brett, jeg vil spørge dig, om du har lavet nogle nytårsforsætter. New Year's resolutions. Have you made any? Ikke rigtigt. Nej.
Ja, så hvis jeg vil... jeg har altid haft en interessant forhold med... Hvad hedder det? Nytårsforsætter. Har du lavet nogen? So you were saying you have an interesting relationship to New Year's resolutions. Hvordan? Ja, så min mening er, at så hvis jeg vil ændre noget, så hvorfor vil jeg ikke starte lige nu i dag? Det er rigtigt. Og jeg tror, at det for mig, jeg tror, at det holder lidt længere, hvis jeg bare beslutter mig, og så det er lige meget. Jeg også tror ikke, jeg har ting, som jeg vil gerne gøre i præcis et år. Ja, yeah. Okay. Og jeg tænker lidt mere om processen, så jeg vil meget gerne træne lidt mere, men hvordan fungerer det for mig, så jeg prøver at finde ud af, hvor mange gange om ugen er behageligt for mig, er komfortabel med at træne, for eksempel. Og den slags. Så den er... Ja. I heard it a lot of times this year where people were saying like, thing is like, why not just do it anytime? Why do you need the new year? But I feel like the one thing is that as we get into the year, we don't think so much about, nu skal jeg lave noget nyt, eller nu skal jeg lave noget om. Du ved, det er derfor nytår er så godt, fordi det sætter meget fokus på, at okay, nu kan vi faktisk lave nogle nye ting måske. Det er interessant også, fordi nogen har sagt til mig for nylig, at hvis man sætter et mål på, man kan sige bare på mandag, eller man bare vælger et dato, så er man en dato. Så er man mere, det er, man, det ved jeg ikke, hvordan jeg skal sige det. Man holder sig til det man bedre. Vil nok fange målet, hvis man vælger et tidspunkt at starte. Der er nogen forskning om det. Jeg ved ikke, jeg har ikke læst den selv, men nogen har sagt den til mig. Almost like there's some research behind that. If you actually put yourself a date, a specific date, like by this date, I want to have done this. No, to start even. To start. If you say like on Monday I'm going to start working out, or on New Year's, there's some sort of weird psychological thing. I was thinking more like if you have a goal and you put a date like by March, I want to have achieved this. Yeah. It's also, I guess, the same thing. But Brett was saying like, also you don't think of like in terms of 1 year, like what you can achieve in 1 year. For example, like working out, it's like it should be it's a long-term goal. Really, it's not something that you do in a few weeks. Like, in 1 year I want to look like this, but then what after that year? You know, you reset again. Then maybe the next year, okay, now I want to be fat. Nu vil jeg være Phil. Fuck det. Yeah. Jeg så faktisk et meget sjovt opslag på Instagram, og det var sådan dårlige nytårsfortsætter. Det var for eksempel, jeg skal ryge mere. Smoke more. Right. Like, det står bad ones. Vel alles. Ja. Ja, i dette år har jeg faktisk tænkt mere om timer i stedet for nytårsforsætter. Hours? How do you mean? No, timer, like themes. Temaer. Temaer. Så jeg tænker på temaer. Det er godt. Det kan jeg godt lide. In themes, hvad for nogle temaer har du? What kind of themes do you have? Jamen, det er store ting, så det kunne være, det er lidt sværere at, hvad kan man sige, at opnå. Men det kunne være at acceptere udfordringer, eller skubbe mig ind i nogle ubehagelige situationer, og sige ja til ting. Så hvis der kommer tidspunkter, hvor jeg skal vælge at gøre en ting eller ej, så skal jeg komme tilbage til årets tema, og tænke, hvad skal jeg gøre? Ja. Okay, so more like... Det kan jeg virkelig lide. Accept challenges as they come up and uncomfortable situations and say yes to it, and have having some overall themes that you want to
be better at. Ja. Ja, det er meget godt. Ja, så Anna, min veninde, altså lige før hun fandt, hvem er nu sin mand, så hun sagde for et hele år, hun er nødt til at sige ja til hver invitation, hun får. Det er farligt. Så hvis nogen inviterer hun til en fest eller noget, så hun er nødt til at sige ja, men hun er kun nødt til at blive der i 5 minutter. Den første 5 minutter, så må hun tage afsted. Men hun, at det gjorde hun i et hele år. Yeah. Og fandt faktisk, det var, jeg tror det var sådan, hun har fandt sin kone, altså sin mand. Sin mand, yeah. Wow, great story. So like saying yes to every party, but I only have to go 15 minutes, but I just have to go. I have to do it. And by doing that, she met a husband. Og det er en regel, som man har. Genius. Ja, men man ved aldrig, hvad kan ske. Yeah, you never know. DanishTube. Cool, det er tid til vores nye lille segment, som hedder modtaget. Brooke, hvad skal vi modtage i denne uge? Ja, velkommen tilbage til modtaget. Den del af episoden, hvor jeg taler om noget nyt, som jeg har lært i denne uge. Altså noget, som I også skal modtage. Så det handler om dronningens tale. Og i dronningens nytårstale sagde hun, vi må alle tænke over, hvordan vi vil gribe problemerne an. Og sammensætningen af denne sætning var meget interessant til mig, og Liam, vi har snakket om det under vores lektion, fordi der er et ord an med verben, at gribe an. Og jeg tænkte, hvad handler det om, den an til sidst? Vi kender nok allerede, det kommer an på, that depends on, som fast udtryk. Men kan vi bruge den udtryk an med andre verber? Og det kan vi. Så jeg har kigget ind i den danske ordbog og søgt efter. Jeg åbner dit link nu. Okay, så de har sagt, at man kan bruges an som adverbium med visse verber, og at de er brugt med nogle verber for at vise berøring, like touching, bevægelse, movement, på begyndelse, the initiation of something, eller påkaldelse af opmærksomhed til noget. So, or calling attention to something. Okay. So, okay, that can sound a bit heavy, right? That can be like, what the hell? Så kan du forklare lidt? Så jeg har fundet et par andre verber, hvor man kan bruge an. Så måske kan vi snakke lidt om det sammen. Så at begynde an med. Og de siger, at det betyder at gå i gang med. Især efter noget tvivlen, hesitation og betænkelighed, apprehension. So you start something or continue something after maybe a bit of hesitation. So that was interesting. So there was one thing you said, it was like you made a list, and I see here in the dictionary it's like they have 4 points, and number 4 is it can be with verbs with a beginning, an action, in handling. So this thing at being an and, you can see it's an action, it's something starting. It means just to start something, try to achieve something, start some work, it says here. So vi skal binde det an, og let's see om de har et eksempel. Det har de nok. Det var nogle år før selskabet ville binde an med charterturisme i Østeuropa. Okay, it will be some years before the company like starts with charter tourism, I guess you say. Så en anden verb er et råbe an. Så det lyder som om det betyder, at man skal fortælle noget stærkt, at holde op med noget.
Yeah, there was one where you said, there was one where you said like to get attention, calling attention, something like that. So that would be a good example of at råbe an to a person to get them to stop. Jeg har aldrig blevet opmærksom på an med en verb, men jeg synes, jeg skal sige det overalt nu. Her står der, den ene betjent sprang ud af patruljevognen og råbte manden an. Right, so the guy, the officer got out of the patrol wagon or car and shouted at the guy, basically. He råbte manden an. So again, like they had this word stanza to make him stop. Okay. Cool. Så det er et par mere, vi kan bare sige dem, og folk kan gå ind og kigge efter an i den danske ordbog, men at strenge sig an, like sort of like to pull yourself together, at tage sig sammen, det siger. Gør en særlig eller ekstra indsats. Ja, tag sig sammen, det kan vi godt lide. Pull yourself together. Ja, jeg siger det hele tiden til mig selv. Og sig til den an. Sig til den an, den er også god, ja. Yes, so that's like wait a bit of time, wait for the situation to change, like just chill, you know? Let time pass, see what happens, sort of thing. Yeah. Okay, så dronningen har sagt at gribe an, og jeg tænkte måske hun mente, at vi alle skal være målrettet omkring, hvordan vi tænker og prøver at finde løsninger til vores problemer sammen. Ikke? Giver det mening? Yo, it's like almost like how we're gonna tackle our problems. Yeah. Så, jeg har en tilbage. Selvfølgelig er det sjovt. En personlig favorit. At lægge an på. Det betyder to hit on. But it could be maybe a person, but also måske en point. Det handler om noget på arbejde, måske. You've hit on something like on the mark, maybe? Yeah. Okay, på den måde. Så, men folk, der lytter med, kan selvfølgelig gå ud og lægge an på en anden. Ja, bare gå ud, lægge an på alle mulige typer. Så værsgo, min gave til jer. Hvad tænker I? Vil I bruge konstruktionen, så prøv at se, bliver det modtaget? Ja, jeg tror, det er modtaget, Brooke. Ja, jeg sad lige og tænkte på gribe an, og hvor de falder ind i de kategorier, som du har nævnt. Gribe an, you can see det er under nummer 3, hvilket er på begyndelse af beginning or an action. So I guess it's like an action, like gribe an. But it's interesting to see all these examples in the dictionary and like to deconstruct them a little bit. Of course, it gets a little bit heavy, like the best thing to do is to take each expression as you learn it, as you hear it in a context. And like, for example, at comma and po, to depend on something, that means just to depend on. So you don't have to sit thinking about, is that an action or is that a beginning or what is that, you know? But it's really nice to see the list. Yeah, it's interesting to sort of like try to categorize words sometimes. Ja, det er mega sjovt. Det er modtaget. Tusind tak for det, bro. Fantastisk. Det var så let. Jeg har et spørgsmål, faktisk. Du spørger bare. Må jeg spørge? Okay, ja. Så i Danmarks Drenge, en sang af Søren Poppe. Så han siger, I kan bare komme an. Og det er... Hvad betyder det? Jeg har altid... I kan bare komme an. Come an. That would be the thing of movement. If we put it into one of these categories, right? The thing of placement or movement. So I guess, come at it. Come and get it. Okay, så det lyder ikke som om, at der er et stærkt mønster, men bare, at det kommer an på udtrykket. Er det rigtigt, når man bruger an? Ja. Forstår jeg det? Er det modtaget? So you're saying that like there's no sort of rule to when you should use an, it's just like there's different verbs connected with the word an. And you learn each. Yeah, exactly. There's all different expressions with the word and the best thing to do is just to learn each one, like without like a comma and like what in that context. What is he trying to say?
Ja. Det er meget interessant. Meget Det er interessant, at der er nogle verber, der har adverbium, adverbium, eller præpositioner med. Fordi jeg har set bedrage med i dag. Like contribute with something. Contribute something, but med skal være med bedrag i sætningen. Men så kan man også bidrage til noget. Så igen, det er bare, man skal lære, you have to learn the entire expression together. What is bidrag med? That's almost like, I've brought this thing with me, and I want to give this. Right? Bidrag til, it's a very small nuance between the two. Whatever. Det er sjovt. Det er meget at lære, meget at læse om. Jeg vil gå en lille smule tilbage til, det nye år, og så spørge Brett, jamen, hvordan går det for dig nu, hvor vi er inde i 2023? Går det godt? Ja, indtil videre, ja, det går rigtig godt. Så ja, lige nu er jeg jeg er i gang med en eksistentielt, kreativ eksistentielt, jeg vil ikke sige dilemma, men en crossroads, en slags. Okay, det lyder spændende. Ja, det er det også. Jeg har lige udgivet et spil til VR, mit første VR-spil, som hedder Limelight. Så nu er det på VR, på den Meta Quest headset. Og fedt. Skal man købe det? Ja, helt sikkert skal man gøre det. Hvad koster det spil? Det koster $15. Så $15? Så måske vil det være 100 kroner. Men noget omkring der. Så det er et puslespil, og så jeg undrer mig bare over nu, hvad jeg skal gøre næste, fordi jeg har den toer i tankerne, og jeg har faktisk begyndt at lave det, men jeg også har lige fået en ny idé til et nyt VR-spil. Så ja, lige nu, når jeg er i Florida, lige nu, jeg er dybt i gang med nye ting, nye projekter. Og ja, det er. Men tror du, at det er lidt på grund af, at det er et nyt år, eller ville det have været sådan, hvis det var april 2022? Jeg tror kun Gud kan svare på det. Only God can tell. But basically, VR, if anybody out there is playing VR games in the metaverse, you need to check out Limelight. $15, it's like a puzzle game. Limelight med en N. Med N, undskyld, Limelight. Ja, selvfølgelig, fordi der er mange linjer. Jeg kan nu huske det fra sidste gang, vi snakkede om det. Fedt. Min bror har faktisk sådan et headset. Det er derfor, jeg spurgte, at jeg måske skulle købe det til ham. Ja, det anbefaler jeg. Jeg synes, det er et fantastisk spil. Selvfølgelig gør det. Min far kan virkelig lide det. Ja. Fedt. Ja. Undskyld, jeg larmer for meget. Den stol, den er noget lort. Nå, men det er fedt. Du har gang i mange ting. Det er spændende. Hvad håber du personligt på at opnå i 2023? Har du nogle specifikke mål, som du gerne vil nå? Any specific goals you want to achieve, apart from like maybe number 2 of your game, or something like that? Ja, det gør et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror faktisk, der er mange abstrakte ting, som jeg har ikke sat, jeg har ikke over til endnu, men jeg tror lige nu, at jeg vil meget gerne have mere mål, bestemt mål, fordi jeg har ikke haft så mange måler. Mål, det er the same in single and plural. Et mål, to mål. Ja. Jeg har ikke haft så mange mål, og det har været helt fint. Det passer mig, men jeg tror måske er det tid for mig at steppe it up en lille smule, og have et par mere ting, at jeg bestemt ting, som jeg fokuserer på. Jamen det er også dejligt med lidt improvisation. Det kan også godt lide, at tingene de bare kommer på en naturlig måde. Men
man kan ikke altid gøre det, men nogle gange skal man måske sætte et mål og have noget. Men dit mål er at sætte nogle mål. Det er faktisk meget sjovt. Your goal is to set some goals. Rekursiv. First, set some goals. Then I'll have some goals that I can maybe score a goal with. I don't know. To-do list. Check item off. Ja. Yeah. Mega godt. Hvad med dig, Brooke? Har du nogle personlige ting, nogle specifikke mål, som du gerne vil opnå? Jeg har nogle sproglige mål. Dem har vi snakket om sidste gang. Så jeg vil forbedre mit dansk og stå på PD3. Men jeg tænker bare på situationer, hvor jeg er lidt bange for at gøre det dårligt, eller hvad kan man sige, ikke svigte, men like fail. Svigte, det hedder svigte. Ja, det svigte. Hvor jeg må, min første reaktion er at sige, nej, jeg vil ikke bare prøve, men jeg tænker, jeg vil i dette år bare prøve. Og hvis jeg er dårlig, så er det okay. Jeg lærer, og måske kan jeg blive bedre, eller har jeg bare prøvet, og det er det. Ja. Så det er mere også igen det med at kaste dig ud i ting. Ja, og jeg tænker på tage arbejde specifikt, nogle ting. Så. Yeah. Kan du give et eksempel, og hvad du mener? Ja, det er nogle, måske, jeg arbejder i et bageri, så det er måske nogle situationer, eller ting, at jeg normalt ikke gør i bageriet, fordi jeg er lidt bange for at gøre det dårligt, og folk, og jeg vil fucker op hele dagen. Ja, sådan, er det sådan, man skal gøre det? Jeg er ikke helt sikker. Så jeg tænker, jeg skal bare lære at prøve, og hvad er det værste, det kan ske? You can be feral. Ja, præcis. Og så er det. You get fired, that's the worst that can happen, right? Ja. Det er men jeg kan godt sige, at jeg har levet, kan man sige. I lived. Jeg har prøvet. Du har hvad, sagde du? Selvom jeg kunne blive feral, så kan jeg godt sige, at jeg har i det mindste levet. Lived, I'm trying to say. Jeg var i live. Ja. Det er rigtigt. Ja. Okay. Og hvad med på en lidt større plan? Har I nogle store forhåbninger i forhold til, hvordan verden skal se ud i 2023? Any big hopes regarding how the world should look in 2023? Ja, jamen jeg håber, at folk er bare pænere, kan man sige, til hinanden. Okay, pænere mod hinanden, ja. Og måske er krigen forbi, eller der findes en slutning til krigen. Og, en slutning? Ja, der er mange situationer over hele verden, hvor der er konflikter mellem folk, så det er virkelig stort, men... Ikke til krig, ikke til skyderier. Folk har nok mad at spise, at vi ikke brænder planeten ned. Det vil måske være en positiv ting. We didn't burn the planet to the ground. Yeah. Do ikke det over. Space or whatever. Hvad med dig, Brett? Er det noget, som du virkelig gerne vil se ændre? Ja, det er. Ja, den første ting, jeg tænker om, er, jeg vil meget gerne se folk holde mere plads til hinanden. Ja, give more space to each other. På hvilken måde? In what way? På en lyttermåde. Så når folk taler med hinanden, at holde plads til den anden person, og så de kan være, så de kan høres, og lidt mere hvordan siger man, lidt mere fred, og lidt mere ro. Men i stedet for, så for eksempel, i stedet for at tænke, hvad jeg skal sige næste, bare lytte til,
til hinanden. Og hvis jeg har et svar, så vil det komme naturligt til mig, når jeg hører det. Det er min lyse fremtid. Som det kan jeg godt lide. Jeg tænker på, når du siger det, så tænker jeg på bare, at jeg kunne tænke mig, at folk snakker på en god måde. At der kommer nogle virkelig gode, men svære samtaler. Jeg kan godt tænke mig at snakke med folk om nogle svære ting, som folk måske ikke har lyst til at tale om, men ting, som måske skal tales om. You know, I'd really like to start having some good conversations with people that usually I wouldn't speak with, or that difficult conversations that are hard to speak about, that I think people need to speak about. And it's hard for me sometimes. Sometimes you just feel like, nah, fuck you, I don't want to talk to you, because your opinion is completely different to my opinion, you know? It's really hard to, when you meet someone like that, and it's like, fuck, altså alt hvad jeg siger, synes du er dum. Så det er meget svært at tale med dig. Ja, det er ligesom vi alle ønsker, at folk kan have nogle civile samtaler. Hvis det giver mening. Fordi der er mange, der bare reagerer så hurtigt på internettet, eller i virkeligheden. Og Yeah, like Brett was saying, like listening is a big part of it. Like listening and then giving your answers naturally as they come. But like listening, actually, the hardest part is, folk de lytter ikke så godt. De tænker bare, hvad kan jeg sige nu for at vinde over dig? What can I say to beat you in this sort of conversation? Eller bare, hvad det vil sige efter. De tænker på design, tænker i stedet for at høre dig. Nå, vi skal tale til hinanden, vi skal lytte, høre godt efter. Hvad sagde vi ellers? Vi skal købe Bretts spil. Og folk skal komme med. Meget vigtigt, Folk skal komme med på podcasten. Og alle skal være med på podcasten. Og vi skal mødes i København. Og der er mange ting at nå. Der er virkelig mange ting. I næste uge, jeg er ikke sikker på endnu, hvem det er, der kommer med, men jeg har snakket med nogle flere danskere, så jeg synes måske, at der kommer en dansk person med i næste uge. Hvad det skal handle om, er stadig ikke klart, ikke besluttet, men det finder vi ud af. Det kommer i hvert fald en episode, og det vil jeg glæde mig til. Brett, tusind tak, fordi du var med i dag. Det var kort varsel, fordi jeg fuckede op med tidszoner, ligesom normalt. Der er altid noget, når vi skal mødes. Det gik hurtigt, men hvis du har lyst, igen, Brett, så kan du komme tilbage også. Igen, og så kan vi snakke noget mere om noget. Ja, selvfølgelig, mand. Du har mange ting i gang, så jeg synes, vi skulle snakke noget mere om de ting, som du har gang i. Det kunne være spændende. Jeg elsker at snakke. Det skal vi bare gøre så. Så vi skal ude os på at lytte. Tusind tak for i dag. Vi ses. Hej hej. Hej hej.